Hej så alle sammen. I dag står jeg med min kollega fra YTMaster.dk. Men det her det er egentlig bare mig og Thor, eller kollega fra YTMaster.dk, eller hvad man vil kalde ham. Vi har lige været nede i en hule, og bagefter, nu er vi på vej hjem, fordi vi skal til at spise aftensmad. Men så når vi kommer tilbage, så regner jeg med at lave et hule-setup. Hvad siger du til det? Han ved ingenting om, jeg er lige begyndt at filme. Nej. Hvad siger du til ideen, at vi laver et setup? Ja, hvis jeg kunne ramme det, jeg bruger min telefon. Der er vand. Som vi kan se. Vi går ud på en meget lille sti. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Puh! Nej. Det skal jeg nok klippe fra. Ja, imens jeg lige har været væk, så har vi gået forbi. Men så over 100 meter. Men så tænker jeg lige på at lave en setup-serie. Så I ser nummer 1 af serie nummer sæson 1. Det her det er Første episode fra setup. Jeg kan ikke lige se vores hule nu. Vi kommer også med plankerne ned og en bro og alt muligt. Ja, vi er allerede. Så går vi ærtsø. Skal vi lige klippe det derud? Bum, bum, bum! Der er sket lige en fejl. Den stopper af sig selv. Der er sket en fejl, hvis jeg ikke lige har sagt det. Det er fordi, at hans mor, må jeg godt sige, hun er overbeskyttende. Nej, for det er hun ikke. Hun ringte lige til os, for at høre, om vi var på vej hjem. Hun tænkte sikkert, at vi hyggede os så meget med at lave hule, at vi Du glemte bliver nødt til at tale højere, tror jeg. Hun glemte sikkert, nej, vent. Jeg vil lige tænke det. Hun ringte sikkert, fordi hun tænkte, vi havde så meget, havde det så sjovt, at vi... Glemt tid. Ja. Men så er ikke så meget sagt før, at når den her setup-video er færdig, og den er kommet på YouTube og det der, så laver vi en video mere til den her kanal. Og til YTMaster.dk. Nej, Senere i dag. nu bliver jeg sur på røven, fordi jeg skal høre på det der YTMaster.dk. Jeg lavede dumme fejl, men den mandlige hund er væk indtil videre. Pøj, pøj. Nej, jeg ved ikke, om I kan høre det, men båndlokkerne er her. Isbilen! Nej. Isbilen er efter os. Men ses til efter aftensmad, hvor vi laver setup'et. Jeg ved ikke, om der kommer musik til det. Nej, det her det er bare første del. Ja, den her del lægger jeg ud med, og så næste video, det bliver sat op, hvor vi ikke siger noget, hvor vi bare går rundt og filmer med høj musik. Det er en mærkelig mand, der løber forbi os. Han tænker sikkert, at vi laver mærkelige videoer. Men så kommer den her video ud. Så om nok en time til 2. Jo, for jeg skal også redigere den næste video. Men om en time eller 2 timer, så kommer det rigtige setup. Det her det er del 1 ud af 3. Del 1, det er det her. Del 2, det er hvor vi laver det. Og del 3, det er hvor vi viser det frem. Men del 3, det kommer ikke for en lang tid. Så jeg vil ikke rigtig sige, kommer snart. Men vi er her nu, så Peace out. Peace out. Farvel. Den mandlige hund er ude.